men så fik vi overstået en rigtig flot dag med masser af flot gymnastik og en masse flotte dragter. Så nu kommer tiden til, at vi skal have delt præmier ud, og det vil være sig kraft af pokaler og medaljer, og også de førstepladser som guldvinder, Munkebjerg Gymnastikforening Martine Vega med 17,8 point. Andenpladsen med sølv tager på Idrætsforening til Ines med 13,45 point. På tredjepladsen bronze Rejstrup Efterskole til Vivo med 12,7 point. Og så var det forkert størrelse, så selvom det kostede 1.500, så skulle det syes om. Giv de tre sidste hold alle